øjeblik. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man, ja, altså i dag skal jeg bytte om på Kitty Noir og Catherine. Jeg var allerede i gang, inden jeg begyndte at filme, så det var bare fedt for mig altså. Prøv at se, alt hvad der kan byttes, bytter jeg. Jeg kunne ikke finde Kitty Noir, jeg mener Catherines hale, så det var lidt noget øv. Ellers så skulle Kitty Noir selvfølgelig også have det. Sådan. Men imens jeg lige sådan kigger om på de der ting der, så prøver jeg lige hurtigt at finde den her hale. Jeg tror faktisk, den er herovre et sted. Men inden I sådan helt gør noget, så skal I lige hjælpe mig med en lille ting. Hov. Jeg ved ikke, hvad det er hårdt, det her. Godt så. Øjeblik, se. Den her kjole skal Kitty Noir eller Catherine 2 skal have på. Rent faktisk synes jeg faktisk, det klæder jer. I skal også ned have farvet hår. Hvad? Ej, det skal I ikke. De skal ikke have farvet hår. Ikke mere. Okay, det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg siger ikke mere. Hende hun er sådan pink lilla hår. Hende er bare sådan lilla hår. Og så en lille smule pink-agtig lilla. Ja. Alt hvad der kan byttes, skal de bytte. Så det er arm og det hele her der. I skal ikke rive benene af. Eller jeg viser det bagefter. I ved godt, hvordan Kitty Noir ser ud, ikke? Jo, det gør I, hvis I har set filmene. Eller, jeg er sikker på, at I ved, hvordan Kitty Noir ser ud. Wow, du har store hænder, Catherine. Synes jeg. Jeg synes det er det. Vi siger bare, at jeg har taget underligt grimt tøj på. Og så siger vi jo bare, at det er handsker, ikke? Nej. Sådan spiller klaveret ikke helt. Okay, du er allerede ved at få mine musik-jokes og ord. Sådan spiller klaveret ikke. Undskyld. Ikke mas for hårdt, den kan knække. Hvorfor en kan knække? Din arm. Min arm. Jamen, så knækker jeg den jo bare. Næste gang må du nok hellere fortælle mig det, inden jeg havde knækket den. Har du knækket min arm? Ups, måtte jeg ikke det? Så knækker jeg din. Jeg lavede bare sjov. Man må heller ikke lave sjov med dig mere. Hvorfor vil din arm ikke ind? Det er ikke den rette ejer. Derfor måske. Hvorfor skal jeg være sådan en nørd? Jeg hader nørder. Fordi du selv er en, eller hvad? Det var ondt. Hvorfor gider den her arm, og den her arm ikke gider? Måske har du taget den forkerte på. Okay, nu er du dum. Og tåbelig.
Som du altid er. Bare lige præcis den her side, der ikke gider. Hvorfor gider den ikke? Godt så. Ida skal have de der klamme sko på. Det er ikke hendes rigtige sko, men altså Katrins rigtige sko. Hende den hvide kats rigtige sko. Men det leger vi bare lige. Og så skal hende have sko på. Oh yeah. Så dejlig. Jeg er Catherine Noir. Wow. Se, det der, de ser faktisk ret flot ud i virkeligheden. Tja, det var vist bare den der video. Det var det utroligt, at vi blev se. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg skal lave nu. About shooting and love alive. And nothing sky. And light sky. Hello, bedste! Okay, min sang, og den her video hedder Lollipop. Og hvis I gerne vil se flere af mine videoer, så skal I bare søge på Maja Stahl. Maja Stahl skal I bare skrive Our Life. Ej, bare Maja Stahl. Okay, inden slutter den her video, altså... Ja, det ved jeg faktisk ikke så. Og hvis I gerne vil have, at jeg laver flere af de her videoer her, så giv et like. Skriv ned i kommentarerne, hvad I synes og sådan noget. Og hvis I skriver nogle dårlige ting, kommer jeg efter jer. Jeg kommer til at hænge mig ind på ting. Ding dang dang. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah.